Det er også en skid. Yay. Hurra! Jeg er Miss Fortune. Det er min fødselsdag. Det er min What? fødselsdag. Og for helvede mit hoved. Jeg Min får, sidste er ikke særlig god. Har du kæft? jeg får hovedpine af det her lort. Så kommer I to snart ind, eller skal I sidde der og... Der står du ikke er connected på min. Hos os så står der, at du ikke er connected. Ah! Gay. Fucking lort, jeg kan ikke engang gå ud af mit lol. Det er også bare lort. Det er helt... Ved du overhovedet, hvordan man spiller som Lux? Jeg vidste Så det det. igen starte mit lol, så er det noget lort. Hallo. Mathias, den er ond mod mig. Skal vi altid disse hinanden, når vi taler sammen? Ja, Okay, fair nok. det er vores livsstil. Der er din vetpik, mand, altså. What the fuck? Ej, vi må ikke bande. Ej, det må man ikke. Det er simpelthen... Spil med den holder. Hvor man degraderer stater, hvor man kaster med granater. Måske skulle du lade være med at synge. Tid dog stille for satan. Selv tak. Selv tak. Det kan jeg godt forstå. Jeg vil også være glad, hvis jeg var dig. Så kommer man og spiser dig. Joho! Altså, jeg kan se Frederik, han er summoning, men jeg kan ikke se hans billede. Sådan der. Hvordan får man den væk fra fuld skærm? Det ser forfærdeligt ud. Du ser forfærdelig ud. Ja. Hvor? Når der? Hvor fuck er fuldskærmen? Det kan jeg ikke se. Når Hvorfor der? står der at alle på mit hold, de ikke er connected? Det står der på min skærm. Hallo, hvorfor Ja. ændrer det sig ikke? Når jeg trykker på den, der ikke er... Nå, sådan der. Oh my god, det ser forfærdeligt ud nu. Hallo, hvorfor er det sådan her? Hvorfor kan jeg ikke få en normal? Johannes, vi er top. Okay, min, den ser virkelig underlig ud. Du ser underlig ud. Nej, det gør du ikke. Du ser normal ud, Johannes. Fordi det er der. Han findes ikke mere. Vi slår ham ihjel. Men siger, det er altså ikke særlig smart at snakke til dig selv i tredje person. Hvordan er det, hvis jeg er på very high? Jeg hedder ikke Mathias. Okay. Jeg hedder Brian. Hallo, hvordan kan det være på den der grafik, I gør? Den ændrer sig slet ikke på grafikken. Når man tager den på very high, så sker der ikke noget. Okay, jeg er nødt til at spille sådan her, sådan totalt retarderet. Med sådan en halv skærm med. Jeg har lige sat al min grafik på very high. Det er også. Beskyt mig. Der er ikke nogen forskel, så. Fik jeg 2 guld fra en minion? What? Ej, nu dør jeg for satan.
Har du gør? Jo, prøv at se, hvor lidt liv jeg Boom! har. Lol, what the fuck, jeg ramte ham ikke engang. Hals tilbage, svin. Nej. Ikke noget chop, mand. Fy så er det en finger væk. Det så ikke være sjovt, hvis du døde. Det er godt, det der. Nu tager du ham her næsten. Nej! Det klarer ham med også. Jeg tog tower shot i level 1, det er ikke særlig godt. Altså ikke minions seriøst. Fordi du hugger alt med minions. Det er det. Nå, det er bonus guld. Jeg Tror tror godt, der er det. jeg kunne heller ikke forstå det. Det var sådan weird. Tag hende. Brug den der underlige ned fra. Jeg har ikke nok mana til den. Oh my god, man. Du kan godt bare gøre alting selv, ikke? State. Au, nu dør jeg. Jeg dør. Jeg synes, du er tilbage til spade. Satan, jeg så ikke trundel. Hej, jeg dør. Hej. Oh my god. Den der spade. Den er flabet. Oh nej. Nu Hold op med afstanden. For satan. Au, oh my god. Jeg har du ikke nogen potions, du kan bruge? Du er lige tæt på at blive ramt. Jeg var tæt på. Wow. Tag ham. Tag Leona. Hun er lidt liv. Jeg kan godt tage hende. Kan jeg nu også det? Vi tager Leona. Nej, what? What the fuck, man? Okay. Det spiller på sådan en mini-screen. Det er mega. Hvorfor gør du det? Det er fint, når jeg tager den i fuld skærm, så bliver den ikke normalt, så bliver den totalt i fuld skærm. Nej, for så grafikken er helvedes til. Og sådan normalt, det kan jeg ikke få til, så nu har jeg sådan Windows noget. Jeg har den på sådan en underlig Windows noget lige nu. Bare kald den for bros. Så får man... Jeg ved 100 på, hvis du kalder dem bros, at det bliver... Hvis du kalder dem bros, så bliver det... Jeg ved 100 på, hvis du kalder dem bros, så bliver du sikkert kaldt en eller anden... Wannabe PewDiePie. Hans, kom der væk derfra, du dør jo, Hans. Du dør. Hvis du var med mig, ikke, så kunne vi faktisk have nakket ham. Nu tager vi Leona. Altså, du er jo en Play PC navnet, så jeg synes næsten også, du skal kalde dem Pubes. Pubes, man. Pips. Ja, Pubes, man. Pips. Jamen, det gør vi. Vi gør det. Det er også om at høre de flapper, der engang vi har partner inde. Stop med nogle videoer. Ja, men det skal bare gøre de videoer, der er vi sammen med. Lige med mange. Lige med mange, der ser den. Nej. Det var i vores... Og satan, jeg fik vores... Jeg kan ikke glemme, jeg kan få op. Når der er nogen freaking... Amazing, vi gør her for siden. Dennis! Oh shit. Oh shit, jeg tror jeg record. Varmtys. Nej, vi kan ej. Vi er døde. Vi er døde. Oh my god, bøsser, man. Jeg har ikke noget mane.
kommer Johannes. Jeg har min old, nu giver vi dem høvl. Go. Høvl, mand. Vi giver dem. Vi høvler dem med sådan en høvlemaskine, så kommer der spåne ud af dem. Der er sgu ingen, der siger, nu giver vi dem høvl. Jeg skulle da lige sagt det, din. Oh, snap. Ja, det må... Kom nu, jeg vil have hende. Jeg vil have hende. Jeg vil have hende. Ja. Nej, jeg har ikke nok mane. Det er kraftet mig bare typisk. Ha, du fik en. Men så døde du ikke af hende. Ej, Så fik hun ikke guld. Kom, vi tager ham, Frederik. Storm ham. Stop. Jeg tager på røven. De tager ham pisse hårdt. Det er ikke boy, det er naturligt. Føj En for naturlig gang. føj for den der. Nej, hvor er du ulækker. Nej, hvor er din bare ulækker. Banish the shadows. Okay. Tak. Jeg skal bare få hjælp med Leona. Ja. Stay positive. Du er en gammel film, er du ikke? Jo. Jo. Okay. With superior tactics. Oh shit. Chips. I skal ikke bære over med ham, bare give ham hate, så det flyver. Bare hate. Okay, ikke se så spiders. Ja, utilfreds. Illuminate the enemy. Ja, jeg er opstået. Oh my god, det er fed quest. Sorry, jeg brugte Ignite. Nej, det var et. Hvor kan jeg ikke se min skole? Nej, jeg brugte Ignite. Ja, jeg er opstået. Jeg kunne se, at der kom en kugle flyvende og nakkede hende. Jeg kan kun Jamen, jeg brugte stadig min Ignite på hende der til sidst. Og hvad så? Ja. Næh, Ignite det er den bedste undskyldning, der findes. Nej. Ja, jeg har tænkt mig at tage... Ja, jeg skal have nogle kills. Nå, de dør for Annie. Hehe, ho ho haha. We can do this. Fik da double kill. Hvad sker der, hvis jeg går igennem 2 towers? Bliver jeg så beskudt? Reklame. Ah, Jeg elsker reklamer. hvordan kommer jeg over på den anden side, uden at blive ramt af et tower? Og så kommer Kitty, der skal være med i hver eneste video. Matematik fungerer. Oh shit. Nå. Var Kitty. Og jeg elsker Jeg elsker dyr især. jeg elsker smølfer. Jeg har Rennington efter mig, det svin. Great decision. Han er også et dyr. Han er også en krokodille. Man skal ikke torturere dyr, så bliver de nemlig sure. Og de kan finde på at bide. Det finder jeg ud af. Det vil den ikke kan lide, du råber så meget. Oh shit. Den kan ikke lide, du råber skændsord. Nej, Nej, ikke det elsker det. Den er god med dig, den er god med. Den kan ikke lide det, den elsker det. Så. Slap af. Du skal gerne have snot. I never think about losing. Slap. Shit, jeg kan lugte det herinde.
Herinde. Der er så meget. Ja, den gik Hallo, hjem. kom nu. Vi tager hende. Hvor er du? Du er nede i Der klar. er en hårdt, eller hvad? Du er nede i... Jeg kommer midt og tager alt kills. Mm. Er I parat til at Kom, vi pusher midt. Åh, for satan. Jeg troede, jeg kunne komme igennem, uden jeg blev angrebet. Jeg har ikke nogen kat. Slap af, så slapper vi lige lidt af. Gør det. Så trækker vi vejret stille og roligt. Simpelthen. Nu kan jeg ikke. Det er det afsnittet af Psykologkanalen. Jeg har nogle psykiske problemer. Au, det... Jeg Det ved er noget med, det. at jeg har en drøm om en kage, nogle gardiner, Mathias. Au, for sausen da. Det var da vildt. Som jeg sagde, syg. Af for den lortetop. Mathias, giv mig et skjold. Illuminate the enemy. Fuck dig, mand. Lol, Christian. Det fik du for ikke at give mig et skjold. Great decision. Du reporter mig så meget, du vil. Jeg rømmer ikke ud flækken. Det er det er ikke Dis-kanalen, så hold nu kæft med Dis hinanden. Nej. Du ved da ikke, hvad for en kanal jeg er på. Jeg vil have noget. Okay. Nej! Okay. Selvfølgelig. Yes. Hvad må? Jeg var lige ved at få double kill. Skål. Du var lige Jeg ved. tager den på ny. Alt sammen på grund af jer. Var du ved at dø på grund af os? Du ved Nu skal jeg til dig det helt fra ny. Du ved dø på grund af min skønhed. Jeg var for skøn. Jeg elsker dig, søn, det ved du også godt. Fordi du har det fra tv, eller hvad Mathias hendes plads. Du har det fra tv, mand. Åh nej, nu dør Jeg er jeg. til Walking Dead. Hjælp mig, hjælp. Er der nogen af jer, der er til Walking Dead? Hjælp mig, hvorfor bliver vi jagtet af en lille pige? Fordi der kommer et nyt spil lige snart om Walking Dead. Det er en Jeg- meget sindssyg lille pige. Og kom og hjælp mig med de her med Ash og... Nej, jeg trykkede forkert. Jeg mente, jeg skulle bruge min We can do Ignite. Ej, for helvede, nu brugte jeg endelig. Nej, gider jeg. Hjælp, hvad gør jeg? Hvad gør jeg? anything about losing. Hvad gør jeg? Hjælp, jeg har problemer. Au, for satan. Nej, jeg dør med, yes. Going. Jeg elsker Amnesia. Nej, okay, mand. Så slap dog af, Annie, mand. Til alle danskere, der sender video her. Og der følger med på min kanal. Nej. Så vil jeg bare sige. Jeg skal nok Nej. uploade Amnesia Cosmos Wars. Nej. Jo! Hell no. Nej. Ja, fuck var det der? Oh Alle shit. Pubes. Nej. Kommer Køjseren. Pis. Nej. Nej. Jeg skal snart lave sådan nogle. Jeg bare ønske, at jeg havde et eller andet program, der kan lave introer. Der ikke er Sonic Vegas. Kunne I jo prøve at spørge jer pubes, om de kendte Pubes! Kender I nogle programmer? en side, hvor man kan lave intro gratis? Får jeg noget for Eller det? program, Ja. hvor man kan lave musik.
I er så god. Og det skal ikke også for meget. I skal ikke komme med de der Sony Vegas Pro 11 og sådan noget. Great Ja. decision. Og jeg mener heller ikke Virtual DJ Home Free. Det har jeg haft, eller det har jeg. Godt nok til at lave remix, men det er ikke sådan noget hjælp. specielt godt til at lave musik. Haha, nu det er Twisted. Der er jo de her Fate. ting, som man ikke på grund af musik, som allerede nogen, der har gjort. Nej, nogen, der har lavet, når det er copyright. Så hvis du finder ud af det i YouTube, en gang bare Copyright. fjerner din hele YouTube-kanal. Det er derfor, du ikke skal have sådan nogle ting på, der er copyright. Det er ret dumt. Ja, nemlig. Hallo, Musik, det hjælp. irriterer Jeg- alle. Gør noget, Mathias. Gør noget. Du tog min kill. Det var legit min kills. Vi tager Annie. For jeg kraftede med træet. Annie! Ej, jeg vil lige være KS. Det skulle du så ikke gjort. Jeg var lige ved. Ja. Ja. Oh my god. Jeg mister meget liv. Ah, fuck. Oh my god. Fuck Annies old, man. Nej, man. Hold nu op og lad mig KS. Focus on the Vi tager toweret. Gør noget, Mathias. Oh shit. Gør noget. Hvad skal jeg gøre? Ja, det gør Din hold. Oh, Dejlige crates. Kasser, de er så brugelige. Brug din kasse, dimse dut. going. Brug din kasse! Brug din kasse, som du kan fange ham i. oh shit, der kommer jeg. Pokémon, fanger dig en kasse. We can do this. Oh shit. Haha. Ja, vi tager Annie, kom så. Hvad, jeg grinte bare fordi du Oj, brugte shit. det til. Og jeg tager Ash uden noget mana. Jeg vil have en. Nej, nu dør jeg af et tag. Ej, Johannes. Og det jeg er bedre end dig, gør. Jo, ja, så jeg er rigtig god af her. Ja, man, nej. Great decision. Jeg skal se, hvor ung du får. Men jeg må faktisk ikke bande, hvis det er helt rigtigt på YouTube. Det er Jo, det kun... må man gerne gøre. Altså, Au, Ash er solgt. Hvem er kun døm? Hvem er kun døm? Ej, hvad er det for noget? Oh shit, Annie. Samtale. Banish the shadows. Der var 6 minions. Jo, der var. Jeg kiggede selv. Jo. Johannes. Great decision. Der er 9 minutter tilbage. Vi skal lige vinde på 9 minutter, okay? Going. Vi går nok langsomt egentlig. Ja. Så vent, hvis du tænker over det. Nu skal vi bare pushe, okay? Nu kommer det Push, ja. vildt push, så nakker vi dem alle sammen på 9 minutter. Oh my god, bitch. Okay, jeg dør. Jeg dør af et klammer til os. Ah. We can do this. Hvordan vil du have det i en video, egentlig? Hvordan er det, du fortsætter, du gerne vil have det i en video? Hvor mange minutter skal være inde i video? Here are your tactics. Au. Hvorfor skal du tavre altid på mig, Ja. mand?
Du gør det træk der med, at du filmer måske en halv time, og så bare klipper det sammen til det giver 10 minutter, det tager bare noget tid sammen så. Eller hvordan gør du? Eller filmer du bare de 10 minutter og lægger det ind som ja. Lighting away. Men godt råd, hvis det var en halv time, så tager det et par timer at upload. Så tager det 3-4 timer, hvis du nok internet. GG. Ses. Ses.